Goddag, vi står her på Spildevandsteknisk årsmøde. Vi står her i solen, dejligt vejr og har besøg af en masse mennesker. Og vi har blandt andet vist vores selvrensende filter, her et fra Otis, som kan fås med en screen herinde i på 25 my og op efter, så langt som man næsten kan ønske det. Og det bliver styret af differenstryk, så når differenstrykket når 0,5 bar, så renser det. Det gør det ved det her, det kører rundt ved vender flowet, og så kører den her rundt og rengør på indersiden, og så går det op i det her kamera og bliver lukket ud. Så en selvrensende løsning, som ikke kræver vedligehold hvert andet øjeblik, men en gang om året åbner man det lige og kigger på det. Og den er for lille, så har vi en løsning fra Otis, fra Eaton, som er med en centerstamme, hvor der kører en kraftig magnet, som kører en skive op og ned, som rengør med strokes, som så kommer ned i kammeret hernede på samme måde, som vi har i det her filter her. Så åbner vi ud og tømmer kammeret for det smuds, der må være. Og hvis man skal ind i filteret, så tager det 5 minutter at åbne det her oppe i toppen og slukke og sætte det ned igen og udskifte, hvis der er reservedele, der skal skiftes i det. Så en løsning også uden stor vedligehold og med selvrensende effekt fra 25 my op efter.